Godt. I dag har vi første videolog. Det er mandag den 18. januar 2010. Ja, og vi har arbejdet i 5 timer. Ja. Klokken den er 2:10, og vi mødte i skole 8:30, og så har vi arbejdet på klokken 9, så cirka 5 timer. Vi har arbejdet med vores PowerPoint, og så har vi taget nogle klip fra en dokumentarfilm om Crips of Blood, som vi har, og så har vi lagt nogle billeder til det, hvor der er en mand, der udtaler sig om nogle visse ting, som vi snakker om i PowerPoint. Ja, så har vi lavet lidt D-show der, hvor vi sender nogle billeder med ind. billederne. Ja. Og så har vi også lavet på vores PowerPoint show, bare lige sat nogle sider op og sådan noget. Skrevet de første punkter på vores disposition. Så har vi også læst ind på hjemmesiden, der hedder streetgangs.com. Streetgangs. Hvor der står noget om 1920'erne, de første bande der, og sådan noget. Står i tidstiden, Ja. så 1920, 1930. Sådan en hvordan historie. det hele fungerer. Ja. Og der har vi også fundet nogle kort, hvor vi har lavet Næsten alt, ja. alt geografisk. Der er lige lidt tilbage. Vi mangler lidt tilbage. Ja. Og sådan noget. Men vi har lavet meget sådan, Ja. fundet ud af, hvornår det hele skete, præcis hvilken gader, og hvor det sker nu, hvor de sælger narko og deres territorium, og hvad der ligger tæt om af turister og sådan noget. Ja. Så har vi taget et par forklaringsspørgsmål. Ja. Så skal vi bare have nogle handlingsspørgsmål, løsninger og trin 3 og 4 måske. Ja, vi har slet ikke nogen forslag til, Nej, hvordan vi kan løse problemet. det skal vi bruge lidt tid på. Ja, og vi har endda prøvet at tænke over det i dag, så det er helt klart noget, vi skal arbejde med. Ja. Men det får vi ikke så meget tid til i morgen, fordi vi har i dag været oppe og købe film til vores kamera. Og så Vores i morgen, produkt. vil vi lave vores produkt, Ja. hvor vi laver en kortfilm. Og det vil egentlig gå ud på, at Bami han vil være en journalist eller professor. Og så vil han, vi laver en film, der hedder How to Make a Gang. Ja. Vi snakker engelsk, for det lyder bedre, og vi synes bare, det vil passe godt med engelsk. Det lyder lidt mere gangster. Det lyder lidt mere G. Og så vil jeg så udløse, eller udføre Ja, det var udføre de ting, Bami så siger, man skal gøre for at lave en. Ja. Var det det? Ja, det var vist det. Så vil vi lige. Så kys til dig, Claus. Kys til dig, Claus.